Hej og velkommen til. I dag skal vi fortsætte med Jungle. Jeg har lavet en lille smule om i den, men ikke meget. Jeg skal lige have os med her på. Yes, der er lyd på. Super. Godt, så kan jeg godt sætte mig ned. Lige med at have det hele. Sådan der. Og tiden. Godt. Det er den her junk journal fra Louise Heinzel. Med hendes digitale kit. Som hedder... Udsendelsen er blevet afbrudt. Det forstår jeg ikke. Den er overhovedet ikke afbrudt her. Så er det nok på min iPad, den er afbrudt. Det beklager jeg meget. Det var ikke noget med telefonen heroppe. Nå. Så skal vi lige have siddet til at sidde ordentligt igen her. Sådan der. Nå. Men jeg har lavet lidt her i. Og så nåede vi det her sidste gang. Vi lader den her være, som den er. Og så har jeg også prøvet at nåde ark ind her. Sådan der. Og så har vi så midteren her. Og vi havde jo også lavet noget over på den anden side. Jeg skal have skruet ned på min telefon her. Sådan der. Så kan man ikke høre det så højt. Sådan der. Og der er jo selvfølgelig også noget af det der nodeløg. Og så brænder vi blonde på. Det er ligesom der er også bare på den anden side. Rød heren. Og så har jeg lagt den her om bag i her. Fordi jeg tænker, der kunne jeg rigtig godt tænke mig, at den kommer til at blive. Og så havde vi lavet det her. Og så havde jeg lavet den her. Hvor det var, at den kunne foldes. Jeg har klistret det sammen, så nu bliver det her som et skrivefelt og et tag her, og så kommer det ned i her, sådan der, og det er bare den anden side her. Men nu tænker jeg, at jeg begynder at tage noget af det ud igen, sådan noget som tags og sådan noget, fordi vi bliver nødt til at sy den ind i vores bog nu, inden det bliver for sent. Og det vil jeg blive rigtig, rigtig ked af, hvis det så hele det går i stykker lige så snart. Syr den ind. Jeg har det bedst med at sy det ind, inden jeg dekorerer for meget på tingene her. Fordi ellers bliver siderne ikke lige og alt det der ræs der. Men nu ved jeg i hvert fald, at de her sider her, jeg godt vil have, og der skal ikke farves flere sider. Eller noget. Jeg kan bruge noget stencil på, eller sådan noget jo, ikke? Men yes. Vi tjekker lige oven i efter her. Om der skulle være noget, den der kan jeg jo ikke gøre noget. Den har vi lige været fast på. Den der kan vi også fjerne. Og den der kan vi fjerne. Og de der tags der kan vi fjerne. Sådan der. Godt, det lægger vi lige til side. Fordi jeg vil rigtig gerne have syet de her ind. Jeg skal lige have min... Hov, min linjal. Ej, nu bliver det hele her. Det er ikke sådan, at man stavler ud i siderne her. Sådan der. Vi skal have fundet med den her. Sådan der. Vi vender den om sådan her. Fordi så ved vi, at den er lige stor. Men vi skal lige have lavet. Ej, min næsten klør. Vi skal lige have kanter her. Eller hjørnerne. Så det kommer til at være nogenlunde ens over det hele her.
om jeg kan... Det kan jeg ikke. Jeg må lige have den lille saks her. Og så tager jeg den bare op her. Cirka sådan der. Jeg tror, det er smart, at man gør sådan her. Så har man det hele forfra. Og så lægger vi lige også papirerne, hvor vi gerne vil have dem. Der. Vi skubber lige det der lidt ned. Yes. Yes, vi gør det også lige her. Og ned for neden også. Sådan der. Man kunne selvfølgelig også bare gøre det, når man havde fået den ind i bogen. Men nu synes jeg lige, vi gør det nu. Og det er også, hvor vi fik klippet her. Det var rigtig godt. Så det her. Der havde jeg klippet. Så skal vi lige have klippet her. Og så tænker jeg også, at vi gør det her. Fordi så kommer det til at matche. Sådan der. Det er også rigtigt. Og den der er rigtig. Vi mærker lige ordentligt efter her. Yes. Super. Den skal altid drille en gang imellem. Men jeg har lavet mig fortælle, at hvis man tager noget sølvpapir, så kan man faktisk slibe sin cutter her. Så det skal jeg helt klart have prøvet her. Fordi ligesom om i den ene side, der ved den ikke rigtigt. Men det er kun nogle gange. Ligesom her. Sådan her. Hov. Og så er den anden side, jeg skulle holde fast i. Jeg havde lige overset en kant her. Og så når vi har gjort det, så synes jeg, at vi skal prøve at kigge på de ting, som jeg havde fundet frem til at starte med, som jeg gerne vil have inde i min bog. Det kunne måske være meget godt, at man lige lægger dem der, hvor man tænker, at man gerne vil have dem. Sådan så det er lige til at gå til, i stedet for at vi gør det, sådan som jeg har gjort helt til. Det var noget værre rod, jeg har fået lavet her. Så nu gør den det der igen. Så irriterende, når den gør det. Nå, jeg må lægge papirerne ordentligt bagefter, fordi nu er de røget helt ud og takt her igen. På grund af den her dumme en her. Den blev en rigtig grim. Nå, det er der ikke nok at være. Vi skal også lige have klippet her. Og nu hvis vi bare gør sådan her, bliver den så. Gik okay. Jeg har lidt højere op her. Sådan der. Ja.
Havde jeg indtaget gjort det på modsat side herover. Ja, jamen det havde jeg. Yes, det havde jeg. Super. Og her har jeg også gjort det. Yes, yes, yes. Og det sidste her. Yes. Godt. Så cleaner jeg lige op her. Der. Det kan vi lige prøve, der bliver lige nogle clips på. Hvor gør du den anden clips? Nå, vi kan tage dem her så. Måske. Det kan vi ikke, nej. Jeg skal lige hente nogle andre clips. Så havde jeg fået en lækker pakkekalender af Helle. Og der fik jeg sådan nogle fine, lækre trøffel. Og så lige en tår kaffen her. Lækker, lækker, lækker. Nå, vi finder den her. Så skal vi jo ikke den her kant her. Men den her kant her, vi skal nogenlunde prøve at gå efter. Sådan her. Jeg sætter den på der. Her. Sådan der. Så putter jeg en her. Jeg bare ser, nu er siderne sådan nogenlunde lige store nu. Fordi man gør sådan her. Før der var de jo i mange forskellige slags størrelser her. Pas på de der pongponger der, eller hvad de hedder. Sådan her. Godt. Så skal vi have vores kopper. Sådan der. Og så tager vi lige min bog her. Den jeg bruger til at lime på. Den her. Fordi vi skal have lavet huller ned i. Og den passer stadig i størrelsen. Det er super. Så skal vi have lavet et stykke papir, hvor der vi laver nogle huller i. Så vi har det, så det både er i den her og i den her. Det minder mig om, jeg skal lige have fjernet den her, så den ikke bliver overhullet. Jeg skal lige vende sig om. Sådan der. Ja. Har vi et stykke papir, vi lige kan bruge? Det har vi lige her. Vi bruger bare sådan en her. Og den er rigtig god faktisk, fordi den er bukket. Så det vi gør, det er, at vi tager bare lige noget af det fra her. Det er rigtig godt. Sådan der. Ja, så har vi en sådan her. Og den er nemlig lige nøjagtigt lige så stor som siden her. Så måler vi lige her. Der. Der er nogle 21. Så er det bare med, hvor mange gange skal vi sy den igennem den her gang. Vi kan også nøjes med at lave et hul her i midten. Og putte en elastik rundt om, sådan den holder her.
Men så flager power siderne, og det bliver ikke særlig godt, så jeg synes, vi skal sætte den rigtig ind. Så hvis vi starter med at finde midten af de 21 her, kan vi se, om jeg er helt ind. Det er jeg ikke. Jeg fjerner lige den her herover. Der. Det kan det være, I bedre kan se det her. Det er fordi, jeg sidder så langt på bordet i dag. Sådan der. Så vi finder midten af 21. Det er så 10,5. Der. Godt. Det er der. Yes. Og så finder vi halvdelen af 10. Det er så 5. Måske skulle jeg dele den op i 3. Nej. 5. Så er den 4. Vi tager den op på 4. Der. 4 cm fra kanten af selvfølgelig. Det kan være, at jeg lige skulle lave en streg ned igennem her, så vi kan se midten. Jeg bare se, den der er lavet forkert. Så er 4 hernede fra. 1, 2, 3, 4, det er 17. Her. Jeg går lige ind og gør så den her. Sådan der. Og skulle vi bare nøjes med det? Det tror jeg. Jeg tror, vi nøjes med at gøre det sådan der. Godt. Så har jeg sådan en fin syl. Jeg ved ikke, jeg skulle få den op. Sådan en her. Jeg har købt den i... hvad hedder den der? Den hedder Hjem og Fix. Jeg tror, jeg gav en 10 eller sådan noget. Nå, så tager vi bogen her. Og så skal vi lige have skrevet... op... og ned. Og hvorfor? Det er fordi... hvis man nu ikke lige har taget for den rigtige, og sådan, så videre, så videre. Ja, så bliver det værre plumhej, vi får lavet. Så det vi gør til at starte med, det er, at vi lægger den her. Jeg skal lige have fundet min midte her. Hvis jeg ellers kunne finde min blyant. Ej, bare min kat ikke løbe med den. Jeg kan ikke undvære min blyant. Ej, puha, den er her. Puh. Vi finder lige midten af den her. Og den her, den var jo 2,5. Det hedder 1,25 der. Der. 1,25 der. Sådan der. Ho, ho. Og jeg vælte det hele ned her, for jeg ikke vælte den ned i hovedet på min hund, så er jeg ligeglad. Jeg tror lige, vi laver sådan et lille hak ned, så vi kan se det der mærke, vi har deroppe. Sådan der. Så nu kan man se både hakket på oven og for neden. Og det er jo det, der er lidt smart. Sådan der. Okay, den her side er så ikke lige så stor som den anden. Så vi skal bare lige have lagt den nogenlunde i midten her. Godt. Vi tager vores syl. Prøv at ramme mærket der. Der. Vi tager den næste her. Der. Og den næste her. Der. Så skal jeg finde ud af med mig selv, om jeg vil have en binding, der lyder indeni, eller om den skal være udenpå. Jeg synes næsten, det ville være synd, hvis det bare vi lavede et eller andet krimskrams her. Så vi laver den indeni. Hov, så skal vi lige have lavet huller i den her. Så rykker vi lige den her væk. Og så tager vi lige og lægger den her op. Vi rykker lige den her. Lidt smule. Så lægger vi den her ind her. Helt ind i midten her. Sådan der. Sådan der. Fjerner lige den her.
Fordi så sætter vi nemlig den her fast på her. Der. Det gør lige akkurat det samme på den anden side også. Så lige for at den sidder inde på her. Der. Og skal vi lige kigge her, der står op der. Det er også opad. Super. Sådan der. Godt. Så har vi den. Så kan vi lave huller her i. Så vi tager den op her. Og holder den på skrå her. Stikker ned i der, hvor jeg havde et hul i forvejen. Stikker ned igennem. Samme gør vi også herop. Stikker godt ned igennem. Og det samme gør vi også i den sidste her. Sådan der. Det er hårdt, skal jeg lige hilse at sige. Og så havde jeg noget tråd, jeg havde fået. Midte. Det var der. Der har vi det her fine tråd her. For lige at være sikker på, om det er stærkt nok, så gør jeg lige sådan her for at se. Den kunne knække. Så den skal vi ikke bruge. Jeg går lige over og henter en af de andre tråde, så, som jeg har liggende. Det var da et godt spørgsmål, hvor den var henne. Jeg tror måske, den er oppe i den her. Jeg havde sat min lede dut herop. Og der skulle jeg gerne have mit snor. Vi prøver den her. Den er i hvert fald god, den her. Det er fra MR Keepers. We are Memory Keepers. Tror jeg, det udtales. Så gør man det, at man måler den her cirka 3 gange længden. Sådan der. Og så laver vi den dobbelt. Jeg vil gerne have, at det holder. Sådan der. Det er lige nogen der. Sådan. Normalt plejer jeg bare at binde en gang. Men jeg vil rigtig gerne have, at den her den kommer til at have to. Også fordi, så hvis man nu beslutter sig for at lave noget sjov udenpå, så kan man altid gøre det. Ved at lave nogle bindeteknikker omme bag i eller noget. Sådan der. Og så har vi den her her. Den skal vi jo gerne have i en pæn længde. Så det vi gør nu, det er, at vi løfter den op her. Jeg skal lige se på kameraet, om I kan få det hele med her. Det kan I godt. Godt. Så stikker vi nålen igennem her. Hov, jeg skal lige have mit kopper med. Jeg skal ikke bruge bogen, jo. Det kunne da være meget godt, hvis jeg havde sådan ned i min bog. Det kunne have været funny. Super funny. Nu passer vi lige på den her snor her, Pia. For børn. Ja. Nå, vi tager den lige her. Og så tager vi lige vores nålertråd her. Og som sagt, så vil jeg gerne have, at der kommer en pæn længde ud af her. Så det første, vi gør, det er, at vi stikker den igennem her. Kigger om på den anden side her. Og stikker den igennem vores hul heromme. Sådan der. Og så kører vi den igennem. Og så sætter vi en finger på lige om lidt der. Måske der. Lad os prøve. Så vender vi den lige om. Fordi nu skal vi lige have den igennem herop. Og det her det er altså lidt kras børst. Sådan der. Og så kigger vi på bagsiden herom. Der. Så har vi lavet et hul. Kom igennem, søde ven. Jeg vil simpelthen ikke igennem her. Der står ikke. Der var den. Jeg lavede lige gemmeleg med mig. Sådan der. Og
vi skal hele tiden sørge for, at vi har bogen så meget som muligt lige. Ikke også, Pia? Og så tager vi lige her. Og sørger for, at den er helt igennem. Den rykkede på sig, så det er rigtig godt. Godt. Så lægger jeg snoren til den ene side her. Så kører den ned igennem her. Og ind igennem her. Nu skal vi se, hvad klokken er. Det kan godt være, det er pakkeposten, der kommer. Jeg venter lidt pakker. Sådan der. Og så kører vi den ned her. Og så bukker vi lige siden lidt ned, så vi kan se, hvor det er, vi gør det henne. Der. Så vil vi få den op igennem her. Det kunne vi. Vi skal lige have den der over på den her side her. Vi tager den over på den anden. Sådan der. Så vi nålen over på den her side. Sådan så vi har den her på den ene side, og der hvor nålen kommer op på den anden side. Og det gør vi simpelthen, fordi vi skal binde den. Og skal vi lige sørge for, at den... Prøv at se, at den er meget slap her. Så jeg tager lige fat der. Og så tager jeg fat her i den her. Sådan der. Så skulle den gerne være her. Også der. Bare godt ramt lige over kanten der. Det var lidt heldigt. Og så tager vi her. Og så vender vi en knude. Sådan der. Og så sådan der. Og jeg skylder mig lige at sætte min nål op på plads. Jeg har sådan en bordtole, der står herinde. Og der er alt mit værktøj i. Sådan der. Så kan vi ellers fjerne alle vores klemmer her. Og så tænker jeg, nej Pia, du har glemt noget. Den her. Så kan vi bare sådan her. Så. Og den er i. Og lad os så se, hvordan det kommer til at se ud, når det er, vi lukker her. Se her. Og den her, den ryger jo længere over, jo mere vi putter i her. Så det ender med til sidst, at vi har pigen helt fri. Det kunne være lidt sjovt. Så nu har vi den her. Og man kan ikke, gøre sådan her. Fordi vi har jo de her blonder nede i bunden. Men det gør heller ikke noget. Det skal man heller ikke kunne gøre. Så har vi her. Vi har en... vi har lavet lidt skævt her, men fint med det. Vi har lidt mellemrum herude i siderne. Her. Der tænker jeg måske, vi kunne prøve at lave et eller andet. En ekstra flap måske. Her der har jeg jo den her. Men man kunne jo godt lave en ekstra flap, sådan som den går ud over her. Og dog, altså vi kommer til at have rigtig mange ting i, så det synes jeg ikke. Nå, så tager vi lige vores bogfolder her, fordi nu skal vi lige have lagt det godt sammen her. Hov. Jeg fik lige lavet hul i mit papir her. Det var ikke så godt. Og husk, hvad jeg har sagt. Når vi er op på 400... der subscriber, så inden jul, eller mærket, inden jul, så vender man den her. Cover her, og få syet tingene ind. Det er rigtig godt. Til at starte med, gør jeg bare lige sådan her. Lægger min dutter ind her, og ind under. Min lille sjov knude.
lægger det ind under her. Der, så er det nemlig til at arbejde med. Så skal vi bare lige have sat alle tingene ind igen. Så skal vi lige rydde op her. Det er vigtigt, at man lige husker at rydde op imellem. Ellers var det et stort kære, som jeg havde her tidligere i dag. Og det er ikke så godt. Hoved eller hale i noget af det. Og det kan vi ikke have. Det går virkelig ikke. Hvor var det nu, vi havde min syl henne? Den havde vi vist her. Ja. Sådan der. De der kan bare komme her. Der. Sådan der. Og linjen her. Så. Dem her har jeg også sprunget over. Vi ser, om vi kan få det hele med her. Hvad havde vi ned under her? Ikke noget godt. Hvis vi starter. Vi skal jo også have den her. På en eller anden side. Tænker jeg. Den kan vi jo have. Ikke der, nej, fordi der skal den her. Den her op her. Holder for i dag. Så sætter det ind selv. Og så fortsætter vi. Så have en rigtig dejlig dag. Og så ses vi. Husk at passe på jer selv og på hinanden. Hej hej.